Ikke stærk. Ej, jeg tror, jeg er bange for, at der er en af dem, der dør. Ham der, han kylder bare vand i sin mund. Ikke kig på Martin. Dejligt. Nico, gør det ikke. Nico, prøv at lade være. Det var det, der sagde din. Åh, der er service på. Ja, sådan. Sådan der. Vil du have to på? Jeg vil også have service på. Jeg vil også spise chili nu. Bare hold en pause, I gør der ikke. Men drenge og piger, jeg lader sig ikke sjov med gæster, de skal smage. Jeg lader ikke sjov med det. Hvis jeg tager jalapeno, så er det nok for mig i hvert fald. Det må du også gerne. Når der er dybt med chili på.